frygtede, at nu var Champions League-eventyret slut for deres vedkommende. Men de kom jo igen. Zinedine Zidane med nummer 21, som har bolden her til at støtte klubberne op til semifinale i fredags mod AIK Stockholm, som Rosenborg tabte på straffespark. Så med til Rosenborg som erstatning for Bjørn Tore Kvarme, som er rejst til Liverpool. Zidane. Han er nu ikke på bænken i aften. Vandt 2-0. Og der spillede Michele Padovano og Christian Vieri også sammen i angrebet indtil da. Udmærket kombination. Skøn redning af målmanden Jørgen Jamfald efter et flot gennemspillet Juventus opblik for spillet. Zidane, der havde karantæne. Et særligt forsøg på at sparke væk. Og så er der en lille sprinterduel mellem Vieri og Edo i en gigantisk duel. Vieri slider sig fri, og der kniber det lidt med markeringen. Zidane. Ej, var det smarte Zidane, eller hvad? Sider, det er hovedspillet, som Marcelo Lippi også har. Zidane. Jugovic. Zidane ser op. Zidane. Skal vi lige have dommer Bata væk. Spiller og hjælper lidt til. Lader sig falde lidt for nemt efter et lille puff eller et skub. Vieri hætter bold. Mini og Zidane. Og Torricelli. Netop det, at der er et par 100 billetter tilbage, man kan købe, er jo Zidanes frispark. Og Ferrara står fuldstændig blank. Før man kender sandheden om, at et hold er mest sårbar. Første halvleg. Padovano. Denne kolde aften i Trondheim. Zidane. Di Livio tjusker lidt. Og en afslutning fra Roa Strand, eller i hvert fald et forsøg. Amoroso kom i form til den landskamp, der altså spilles påske lørdag den 29. marts. En kamp, de kan se på TV3. Han er ikke god, Jamfald, i de der situationer. Jeg tror ikke, der er offside. Det der kan koste dyrt, og heldigvis så reparerer han det selv. Men det er altså en del af hans spil, han skal arbejde lidt mere med. Rosenborg er også i gang med at line op til en udskiftning. Amoroso har
Det er det. Farlig situation. Oj, tæt på.